Lad os bede. Herre, vi er kommet her i dit hus for at bede, for at møde dig. Og vi ønsker at gå herfra med vores synders forladelse og din retfærdighed. Derfor beder vi dig. Gud, vær nådig imod os, syndere. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Til nogle, som stolede på, at de selv var retfærdige, og som foragtede alle andre, fortalte Jesus denne lignelse. To mænd gik op til templet for at bede. Den ene var en farisæer, den anden en toller. Farisæeren stillede sig op og bad således for sig selv. Gud, jeg takker dig, fordi jeg ikke er som andre mennesker, røvere, uretfærdige, ægteskabsbrydere, eller som tolleren der. Jeg faster 2 gange om ugen, og jeg giver 10. af hele min indtægt. Men tolleren stod afsides og ville ikke løfte sit blik mod himlen, men slog sig for brystet og sagde, Gud, vær mig synder nådig. Jeg siger jer, det var ham, der gik hjem som retfærdig, ikke den anden. For enhver, som ophøjer sig selv, skal ydmyges, og den, der ydmyger sig selv, skal ophøjes. Amen. Ja, er vi egentlig målgruppen for den her lignelse? Lukas, lad os vide, hvad målgruppen er for lignelsen. Det er til nogen, som stolede på, at de selv var retfærdige, og som foragtede alle andre. Til dem fortalte Jesus denne lignelse. Men så er vi jo ikke med, vel? Altså, toller, der er jo ikke nogen af der er. Altså, det er jo en stikker, en landsforræder, ligesom dem, der samarbejdede med nazisterne, farisæer sådan nogle regelrytter. Gud skal takke og lov, for jeg ikke er en farisæer. Den kan vi lige lade stå et øjeblik. Det er til gode mennesker, fromme mennesker, Jesus lader forstå, at de kan gå op i Guds hus, men de kan gå hjem uden hans retfærdighed, uden syndernes forladelse, uden det vilkår at være elsket og anerkendt og værdsat i Guds nærhed. Vi opfatter måske nok farisæerne som hyklere, men på Jesu tid var det ikke sådan, og det var heller ikke altid Jesus opfattede dem sådan. Nogle var hyklere, ja, ikke alle. Farisæerne var gode mennesker, fromme mennesker. Deres moralske livsførelse var langt over, hvad de fleste kunne leve op til. Og de gjorde det af godt hjerte. De var generøse over for andre mennesker. Gavmilde, gæstfrie. De var flittige med bønden, og de var udholdende i Guds tjenesten. Og de står på alle måder i total kontrast til tolleren. Men det var kun den ene, tolleren, der gik retfærdigt hjem, ikke den anden. Han får ikke engang navn af farisæer til sidst. Det gjorde den anden ikke. Så slutter Jesus af. At være retfærdig, det betyder ikke bare sådan at være moralsk uangribelig. Det betyder ikke bare sådan at leve et anstændigt liv. At være retfærdig er en betegnelse for det at høre til i Guds nådes pagt. At stå på god fod med Gud. Og vide, at jeg er værdsat, at jeg er anerkendt, at jeg er elsket i Guds nærhed. Sådan en dyb vished om det. Det er, tror jeg, hvad vi alle sammen dybest set stræber efter. Vi higer efter en anerkendelse, en kendelse, en tilsigelse af, at vi er værdsat og værdifulde. Og denne eviggyldige kendelse søger vi efter
Det gør vi hele tiden i vores relationer med andre mennesker, i de situationer, vi kommer i. Hvordan er jeg værdsat? Er jeg ønsket? Er jeg elsket? Er jeg godkendt? Er jeg med? Det er indholdet af i at være retfærdig, det er en vidunderlig, frisættende vished om, at jeg er favnet af Gud. Og den gik den foragtede toller hjem med fra templet, siger Jesus. Men farisæeren gik tomhændet hjem. Begge havde vel den samme længsel efter Guds retfærdighed. Begge vidste, at den retfærdighed var det, de trængte til. Vi kan hige og søge efter den retfærdighed, og vi gør det hele tiden, i alle vores relationer, situationer. Men vi finder den aldrig, så den virkelig mætter vores hjerte. Adam og Eva var de eneste to mennesker, som kendte den fuldt ud. Der står om dem, at de var nøgne, og de var sammen med Gud, uden at de skammede sig. Nøgne er måske mere end bare betydning ikke at have tøj på, men også det bare at være, sig selv. Blot. Ikke spundet ind i noget, men bare være. Uden at skamme sig. Og bare vide, at her er jeg værdsat og anerkendt og elsket og inkluderet og favnet. Men den værdighed mistede Adam og Eva, mistede herligheden fra Gud, og med dem har vi mistet den. Hvordan finder vi den så igen? Jeg siger Jesus, nu skal jeg fortælle jer om to veje, og to mænd, en farisæer og en toller, som begge vender sig til Gud for at finde den, går til templet for at bede, men den ene, han finder den ikke. Men det gør den anden. Den ene er optaget af at gøre alt det gode på det ydre plan, og så tænker han, farisæeren, at hvis jeg gør alt det gode på det ydre plan, så er det nok også godt nok herinde. Den anden, han ved, at det er helt galt herinde. Og det løfter han frem for Gud. Prøv lige mærke til, hvordan farisæeren han beder. Gud, jeg takker dig, fordi jeg ikke er som andre mennesker. Røvere, uretfærdige, ægteskabsbrydere, eller som tolleren der. Jeg faster 2 gange om ugen, og jeg giver 10 af hele min indtægt. Prøv lige mærke til, hvordan han er helt optaget af, hvad han gør på det ydre plan. For ham handler synd om, hvordan han opfører sig. Om hans adfærd, om han overholder reglerne. Men han er optaget af det ydre, af reglerne. Men han er uopmærksom på sit sindelag, på sit hjerte. Han siger jo i virkeligheden, jamen hør her, jeg slår ikke ihjel. Jeg bedriver ikke ægteskabsbrud, hvilket betyder, at jeg er en god ægtemand. Jeg er generøs, jeg giver tiende, jeg faster 2 gange om ugen. Men alt handler om noget i det ydre. Men han beder ikke og takker ikke Gud, fordi at Gud har ved sin ånd gjort ham mere tålmodig, eller overbærende og generøs. Det handler om det her ude. For synd handler for ham om det, han kan kontrollere uden for sig selv. Om adfærd og regler. Og det betyder, at han kan skille sig ud fra de andre. Og det gør han i virkeligheden også rent fysisk, den måde han placerer sig på. I vores oversættelse står der, at han bad for sig selv, og så tænker vi, at jeg beder for mig selv. Men egentlig står der, at han stillede for sig selv, og så bad han. Og han bad formentlig højt, så alle omkring sig kunne høre det. Så kunne de jo også lige få en moralsk opsang, og en at sammenligne sig med. Han siger med sine ord, det han tænker i sit hjerte, viser hans attitude også. Jeg er ikke som de andre. Jeg er noget særligt. Han bekender ikke sin synd.
Han takker heller ikke Gud for hans gode gaver. Han beder ikke om Guds hjælp. Og hans offentlige højlydte bøn er i virkeligheden et angreb på andre, iklædt selvpromovering. Han fortæller Gud, at han foragter røvere og uretfærdige og de utugtige og toldere. Og i stedet for at sammenligne sig med Guds forventninger til ham, så sammenligner han sig selv med andre. Og efter så har Gud givet Gud sit, en oversigt over sit syn på de uretfærdige, så går han over til at ramse alle sine etiske fortræffeligheder op. Synd er noget, som er derude. Og hvis synd er noget, som altid er derude, som de andre har, og hvis jeg bare holder afstand til dem, så er jeg ren. Det er en tankegang, som vi slet ikke er spor fremmed for. Nej, jeg ser ikke den slags film. Ej, så nogle steder kommer jeg ikke. Ej, den slags mennesker, det er ikke dem, jeg omgås med. Hans selvretfærdighed, siger Jesus, er hans fortabthed. Den er farligere end hans umoralske livsførsel. For den indre motor i den her selvretfærdighed, det er, at han tænker, hvis jeg gør alt det, så har Gud ikke noget på mig. Så har han ikke noget at komme efter. Det er faktisk mig, der har noget at komme efter over for Gud. Han skylder mig noget. Han må høre min bøn. Han må holde hånden over mig. Han må velsigne mig, for jeg er et godt menneske. Men den tilgang til Gud virker ikke. Og jeg tror i virkeligheden, han er et dybt ulykkeligt menneske, for den skænker ham ikke den erfaring af at være elsket, værdsat, at være retfærdig for Gud. Og den gør ham ulykkelig. Lige meget, hvor meget han puster sit ego op. Den gode mand, den fromme mand, er fortabt. Hvorimod den onde mand, tolleren, gik frelst hjem, siger Jesus. Og det er ikke, fordi Jesus på nogen måde underkender det ugudelige, det tolleren gør. Altså det liv, han har levet. Men gode mennesker, der overholder love og regler, kan være fortabte. Ligesom onde mennesker, der bryder Guds lov, er fortabte. For begge er i virkeligheden drevet lidt af samme motiv. Onde mennesker er naturligvis drevet af det motiv at sige, jeg bestemmer selv. Jeg har selv herredømmet i mit liv. Så jeg vender mig fra Gud. Men fromme mennesker kan i virkeligheden have den tankegang, at jeg gør mig uafhængig af Gud. Det er faktisk Gud, der skylder mig noget. Og så er det, Jesus så går videre med at fortælle om tolleren. Om tolleren siger han, tolleren stod afsides og ville ikke engang løfte sit blik mod himlen, men slog sig for brystet og sagde, Gud, vær mig synder nådig. Jeg kunne godt tænke mig sådan lige at tegne billedet af, for jer af, hvad det er for en rituel, liturgisk sammenhæng, det her foregår i. Fordi der står, at de gik op til templet for at bede, og det kunne jøder gøre to gange om dagen. Var der en gudstjeneste, hvor jøder gik op til templet for at bede. Den kunne enten ligge ved daggry eller klokken 3 om eftermiddagen. Og vi ved ikke, om det var den ene eller den anden, at de kom til. Men en af de to kom de til. Og når de så kom derop, så de, at et lam, et uskyldigt, lydefrit lam, blev slagtet og ofret for folkets synder. Og der samles menigheden så foran alteret, hvor det her sker. Men ikke tolleren. Han står for sig selv og beder. Han ser ofringen af lammet. Og de liturgiske, musikalske ting, der foregik i den forbindelse, dramatisk. Han hører, at der stødes i sølvtrompeter. Han hører, at der bliver slået på nogle kæmpestore bækner med drøn. Han ser blodet fra det ofrede lam blive stænket af præsten hele vejen rundt omkring alteret. Og så ser han præsten forsvinde ind i templet med et røgelsesoffer.
Og så kort efter kommer, ser han så, at præsten kommer til syne igen fra templet og meddeler, at Gud har taget imod offeret, og at Israels synder er vasket væk ved lammets blod. Og så galler trompeten igen, og røgelsesofferet bølger op mod himlen og spreder velduft, og det store tempelkor sætter i med at synge. Og i det øjeblik beder farisæeren og tolleren, som slår sig for brystet og siger, Gud vær mig nådig. Men det han siger, det er faktisk, Gud gør soning for mig. Gør soning for mig. Synderen. Ordet nådig her er at gøre soning. Hilasterion på græsk. Synderen kalder han sig selv. Synderen. Han sammenligner ikke sig selv med andre mennesker, men bekender sig selv som, jeg er synderen. Og så siger Jesus, det er ham, der gik hjem som retfærdig, ikke den anden. Hvad er pointen? Det er ikke de fromme gerninger, som forsoner os med Gud og skænker os hans retfærdighed, eller hans anerkendelse, af hans velvilje, hans fulde accept af, at vi kan være i hans nærhed. Det er kun én ting, der gør. Lammets blod. Jesus blev gjort til synd i vores sted. Han blev gjort til synderen, for at vi kan få hans retfærdighed. Der stod tolleren og havde set lammet blive slagtet. Havde set det blive båret ind, røgelsesofferet blive båret ind og båret ud, og bølgen røg steg op til himlen. Og hørte, at Gud havde taget imod offeret, det slagtede lam for folkets synder, og så slår han sig for brystet og siger, Gud, gør soning for mig. Han gik retfærdigt hjem, siger Jesus. Hvorfor? Jo, se det Guds lam, som bærer verdens synd. Lov og tak og evig ære være dig, vor Gud, Fader, Søn og Helligånd. Du som var, som er og som bliver en sand og en i Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og i al evighed. Amen. Og lad os som apostlen tilønske hinanden. Vor Herres Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med.